Hvad? Skal jeg sige noget? Hvad sker der? Ja, det ville da være dejligt. Nå, det første vi gør, det er, at vi finder ud af, hvor tryk skal sidde på trøjen. Det har vi lavet nogle forskellige mål, så de sidder ens for alle trøjer, for det ser dumt ud, hvis det er så skævt. Så de unge mennesker ikke kan gå rundt og sige, hold din er skæv i forhold til min. Så tager vi en tryk her, og det skal vende rigtigt. Vi kigger op mod solen. Eller lampen. Så er det vigtigt, at den kommer lige ned her. Og så skal den passe ud til ærmerne også, så den kommer til at sidde lige for. Det kan godt tage noget tid, når man så skal trykke rigtig mange af dem her, og lige sådan få det til at passe. Marianne, det er jo... Hvad er Dorte, hun hedder? Dorte og... hvad hedder hende der? Nede fra Patini der. Annemette. Annemette, ja. Er de noget? Ja, det Dorte og Annemette. Ja, det er Mariannes søster, så Mads Stjens, ja, det er fedt. Ja.